Hvem er det? Det er mig. Er dig? Hvad fanden tager du så lang tid at åbne for? Jeg vidste ikke, hvem det var. Det er Lars og mig. Vi stod derude i 5 minutter, mand. Hey, Frank. Okay. Hey, vi har lidt problemer. Altså, vi bliver skyldt med at hjælpe lidt. Hej. Hej, Amir. Er der sket noget? Ja, det er der faktisk. Vi har været, Lars har været ude for en lidt grim... Ja, det er mine nøgler, yes. Så jeg kan ikke komme ind. Han har spist... Han har simpelthen låst sig selv ude. Du kan bare låne sofaen, Lars, hvis se der. Hey, det er super godt. Det er super lækkert, ikke? Tak. Det er godt. Hvad med dig, Kasper? Er jeg så hjemme så? Jeg skal ikke. Hvorfor er du med så? Lars, kom over til mig og fortæl mig hele situationen med nøglen. Så kører jeg så, fordi Iben var lidt, hvem er det, og hvem er det, og hvorfor? Altså, hun vil gerne have 8 timer i streg. Altså, hvis hun bliver afbrudt i det, så skal hun starte forfra med de 8 timer, ikke? Så vil det ødelægge morgenen. Men ved du hvad, Lars, jeg rærer bare lidt op til dig, ikke også? Tak. Det er godt. Ja. Hun er ikke så sur som Iben.